Kære venner, på vegne af ordet Israel vil jeg ønske alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt og velsignet nytår. 2021 blev endnu et anderledes år. Vi har for andet år i træk måtte aflyse de fleste af vores aktiviteter i Israel og sige til discipleskoleelever og volontører, at de ikke kunne komme afsted. Det er vi rigtig ked af. Glædeligvis så har vores medarbejdere i Israel kunne fortsætte med at række en hånd ud til det jødiske folk. Og her i efteråret er det også rigtig dejligt, at vi har haft en flok unge volontører i Joffi-huset i Jerusalem, som har lavet volontørarbejde. Vi oplever det som en stor velsignelse, at ordet Israel har en stor, trofast venneflok, som bærer for arbejdet, engagerer sig og også bidrager økonomisk. Det har vi også oplevet i år. Jeg vil gerne sige en rigtig stor tak for blandt andet jubilæumsgaven, som blev på 200.000, og sammen med et overskud fra sidste år på 200.000, så kunne vi sende 400.000 afsted til messianske menigheder og organisationer. Det er vi meget taknemmelige for. Vi har også fået rigtig mange gode gaver til Ordet Israels arbejde generelt, og det betyder, at her sidst på året, der kan vi overskue situationen økonomisk, trods de mange aflysninger. Som det ser ud lige nu, så vil vi få et underskud på knap 300.000 kroner i år. Og af sidste års overskud flyttede vi 100.000, knap 100.000 over til 2021, og derfor så kommer vi her sidst på året til at mangle, som det ser ud lige nu, knap 200.000 kroner. Og som nævnt, så er det overskueligt for os, men vi vil selvfølgelig også være glade for, hvis der er nogen af jer, der har lyst til at bidrage med en god julegave til arbejdet. Vi har i løbet af 2021 markeret Ordet Israels 75 års jubilæum med overskriften Guds trofasthed. Og det har vi oplevet igennem årene i stor stil. Helt konkret, også når det gælder økonomien, at vi har altid fået det, vi har haft brug for. Og vi ønsker, at I alle sammen må opleve Guds trofasthed i jeres liv og jeres hverdag. Og at I må opleve, at det lys, som i Jesus kom til jord julenat, at det må skinne for jer i jeres liv, og det må pege frem mod evigheden sammen med ham. Glædelig jul!